og velkommen til Shop to Give. Mit navn er Søs, og det er mig, der står bag Shop to Give. Shop to Give er en shoppingportal, der kombinerer online shopping og velgørenhed. Ved at shoppe her på siden, er du med til at give penge til et velgørende formål, og det er vel at mærke, uden det koster dig noget. Visionen med Shop to Give er at gøre det nemt at gøre godt. Hver køb udløser en mindre donation, og som kunde er det dig, der får lov til at bestemme, hvem pengene skal gå til. Du får altså lov til at vælge, hvilken velgørende organisation eller forening, som skal modtage et lille bidrag til deres sag. På Shop to Give udbyder vi en bred vifte af produkter, som vi har samlet fra en række danske forhandlere. Du kan f.eks. købe neglelak, tørklæder, tasker, ting til børn eller boligen, samt gourmetvarer som te eller kaffe. Vi udvider løbende sortimentet og er meget glade for alle de forhandlere, som gør det muligt for dig at shoppe og give på samme tid. Når du gennemfører dit første køb på Shop to Give, bliver der oprettet en profil til dig. Når du registrerer dig, vælger du ud fra vores liste, hvilken velgørende organisation eller forening, som du ønsker at støtte. Vi gemmer dit valg til næste gang, du besøger os. Med dine køb kan du støtte både internationalt og herhjemme. Du kan støtte børn i Kina og Indien, du kan støtte hjemløse og deres hunde hjemme i Danmark, eller døve og kroniske smertepatienter. I takt med at Shop to Give vokser sig større, håber vi på at kunne udvide listen af velgørende formål. Så velkommen til. Jeg håber, at du vil være med til at støtte op om konceptet. Du kan besøge os på vores hjemmeside shoptogive.dk og finde os på Facebook og Instagram.